Okay, så starter vi. Her ser vi så et billede taget fra månen af jorden, og som vi kan se, så kan vi kun se sådan cirka halvdelen af jorden her ind til den røde streg. Og grunden til det er jo, at her på det her billede, så har vi solen heroppe, så lyser solen ned på jorden, og så kan den kun lyse hertil, fordi det her det er ligesom den yderste punkt af jorden, hvor den kan lyse, fordi strålerne kan jo ikke dreje. Så den kan gå hertil. Vi kan illustrere det sådan her ved at tegne en cirkel her, til solen den lyser herover mod. Så tegner vi her sådan nogle streger, og den kan kun gå hertil. Den kan ikke gå om på den anden side af jorden. Så hele den her side herom af jorden, den vil være mørk. Ja. Det forklarer ligesom det her billede. Så har vi det næste billede her med månens kredsløb. Her ser vi så de forskellige faser med månen. Så man kan se, har vi halvmåne øverst og nederst på tegningen. Og så har vi også fuldmåne til venstre og nymåne til højre. Så man kan se, er der nogle streger, som viser, hvor meget man kan se af månen på de forskellige punkter. Ja, så man kan se ved de røde streger. Og så man kan se hos solen, kan man se, kommer ind fra siden af, som, hvor vi har tegnet her. Ja, der. Og ja, Ja. det er jo bare. Ja, det er så sådan, vi kan se månens kredsløb. Så har vi det sidste billede her. Og her har vi også igen solen herover. Kommer strålerne ind herfra. Og her kan vi ligesom se, at månens kredsløb, det her er ikke samme kredsløb. Månens kredsløb har et anderledes kredsløb om jorden, end jorden har om solen. Fordi jordens kredsløb om solen, det går sådan vandret, kan vi sige nærmest her. Så den går bare lige rundt den her vej, siger vi, at den kunne gå nu herom mod. Og så månen, den går sådan mere skråt ned. Og det, grunden til det har en betydning, det er jo, det er derfor vi blandt andet kan se fuldmånen. Fordi hvis vi nu siger, at der hvor månen er nu, så kan vi på det her punkt helt præcis, så kan vi se fuldmånen heroppe. Fordi at der ser det ud som om hele den her side af månen, den er oplyst. Her, ja. Og det er jo fordi solen er herom og lyser på både hele den side af månen og hele den her side af jorden. Mens hvis vi nu var herom, så ville vi jo slet ikke kunne se månen det her stadie. Hvis vi nu siger, at månen var hernede til gengæld, og vi siger, at solen stadig lyser hernede, så vil vi måske, hvis vi var her, så vil vi kunne se noget af lyset hertil. Men hvis vi var hernede, så vil vi måske slet ikke kunne se lyset, så vil det være helt, så vil vi ikke kunne se månen, så vil det være en ny måne. Og ja, det er så ligesom hvad den her illustration viser. Og det var så det vi havde. Slut fra Tim og Daniel.